er familien Nielsen Tyge, og vi vil gerne være med i kampen om at vinde sådan en kæmpe lækker nisse. Og det skal, ja, vi vil gerne vinde den til min mor og Askers mormor, og derfor har vi jo skrevet den her fine sang. Og vi starter nu. Er du klar, Asger? Ja. Rikki-tikki nisseven, ja, så blev det jul igen. Jeg har ventet hele året, og nu er du blevet båret hen til pladsen, der er din. Hen til pladsen, der er fin. Du kan tro, jeg tænker tit, du var ønsket sort på hvidt. Du er uden sidestykke, indbegreb af julehygge. Buksen sidder rigtig fint, når du står i stuen min. Røde hue, trøje flot, krøllen sidder også godt. Du kom ned med juleglæde, julemand og juleslæde. Nu kan vi så fejre jul. Rikki-tikki, du er cool. Tak, Asger. Tak.